projekt, som vi laver her på Heden, det er jo en form for automatisering af en måde at observere, hvor man besøger et område og holder styr på, hvad det er for nogle blomster, der springer ud, hvornår de gør det og hvor mange der er af dem. Men også for at få kortlagt de nøjagtige samspil, der er med flyvende insekter, der besøger blomsterne. Og det har faktisk vist sig at være altså noget af det, der har kunne sætte arktisk klimaforskning sådan på verdenskortet, at man efter at have fulgt planter og dyr i lang tid, kan vise, at i takt med, at det bliver varmere i Arktis, så ændrer de her organismer deres sæsonaktivitet tilbage fra, da jeg startede som forsker. Så var det jo noget, man hver år tog man op og lavede de her undersøgelser meget manuelt ved at tælle, hvor mange blomster der var i et lille område, hvad det var for nogen, hvor mange der var af hver. Og det vi så prøver nu her, det er at lade kameraer være vores øjne, i stedet for at vi selv skal stå og tælle. Som I kan se, så er der sådan en helt klynge af kameraer. Og det data, det vil vi gerne indsamle på den del af sæsonen, hvor planterne de springer ud og blomstrer. Men det er både svært at komme hertil, og vi kan heller ikke være her hele sommeren. Så vi har udviklet det her system, hvor vi faktisk starter kameraet nu her på slutningen af sæsonen, men de starter bare med at være i sådan en form for dvaleperiode ind til næste sommer. Når sneen begynder at smelte, så vågner kameraerne op, og så tager de igennem hele vækstsæsonen et billede hver eneste minut. Så for at vi skal få det til at lykkes, så er alle de her kameraer forbundet med kabler, og slangerne de går så over til sådan en kontrolboks, hvor der sidder en lille computer inde i. Og den computer, den holder styr både på tiden, men også spændingen er på batteriet. Nu slår jeg lige den her til. Vi har strøm nok til at klare vinteren, og når det så bliver forår igen, så begynder solpanelet at lade op igen. Og til den tid, hvor planterne er klar til en ny vækstsæson, så er batteriet fuldt opladet, og så kan vi tage de her omkring 100.000 billeder i løbet af sådan en sæson. Altså, det er jo helt tydeligt, at bjørnene har været og undersøge, hvad det var for noget, vi stillede op sidste år. Hernede for eksempel, der kan man se, at bjørnen også har været i. Der er klomærker her. Strømkablet her, det er også hævet ud. Den har faktisk taget strømmen på to af kameraerne. Og så hernede, der er det faktisk lykkedes for den at løbe med et af rørene, hvor kameraet var på, så det har vi faktisk ikke fundet endnu. Så lige det her, den her klynge af kameraer, den er ret hårdt medtaget. Ja, en af de ting, vi har fundet ud af med de mere manuelle observationer, det er, at i takt med, at sommerne bliver længere i Arktis, så kommer blomstringen til at foregå tidligere på sæsonen. Men i modsætning af, hvad man skulle tro, så er det ikke sådan, at planterne blomstrer i længere tid. De bliver faktisk mere synkrone, så alle blomsterne springer ud på samme tid. Og det har vi været lidt bekymret for, om det har betydning for insektlivet, fordi så er den ressource, blomsterne udgør, den er jo også kun tilgængelig i en kortere del af sæsonen. Vores data kan ikke rigtig sige helt så meget om, hvorfor det nu er sådan, det er. Og derfor kan kameraerne måske hjælpe os også med at få svar på nogle af de spørgsmål, vi ikke helt har fået svar på endnu.